Hej og... Hvad laver du? Jeg skal bare lige sige hej og velkommen til Brødrene Sovs i dag. Så skal vi prøve at have en anden sovs i dag, vi skal lave. Og lad os se, hvad Brian skrev gemmer på. Den sidder godt fast. Det er en rødvinsauce, så det er en af de slemme. Det er ligesom whiskysaucen, jeg godt kunne mærke noget efter det. Det er en, der godt kan sætte sig i hovedet, fordi der er rødvin i. Men for at lave den, skal vi bruge en kasserolle og et piskeris. Og en kniv. Hvis du vil starte med at åbne, du kan bare... Nej, jeg har fundet på en nemmere måde, du kan gøre det. Bare hak ned der. Sådan der. Hvorfor er den helt brun? Pas lige på mine fingre, Brian. Hvorfor skulle det hjælpe? Så er det sådan her. Få den luft. Smart. Ej, den lugter maling. Det gør den faktisk. Prøv at lugte igen. Faktisk lige var ramme mig i øjet. Den lugter virkelig mærkeligt. Ja, den lugter ekstremt meget maling. Den lugter i hvert fald ikke af rødvin. Den skal bare på komfuret, og så skal den bare have fuld Rebecca. Skal der bare røres rundt. Værsgo, Brian. Tak skal du have, Kasper. Hvor langt er den nået? Det ved jeg ikke. Plejer rødvinsauce ikke at være rødt? Nej, du laver det ved samme brun sauce. Hvorfor hedder det så rød? Rødvin? Du putter rødvin i. Nå, jeg tror bare, det er fordi det var rødt, og der var vin i. Nej, det er en rødvin. Altså, det er en rødvin, du putter i. Du kan ikke lave, putte hvidvin i rødvinsauce, for eksempel. Så det er hvidvinsauce. Men putter det jo heller ikke i, det kommer over på sådan nogle dåser. Ja, altså, man kan jo godt lave... Alle de her saucer, det er jo nogen, man kan lave også rigtigt. Det her, det er jo bare sådan den nemme måde at lave dem på. Nej, det er da sådan, man laver dem. Nej. Sådan har jeg da altid. Men man kan også lave dem rigtigt. Altså, man kan lave dem på bunden. Nå, okay. Det er det, det hedder, når man sådan, du ved, så putter man... Jeg ved ikke præcis, hvordan man laver rødvinsauce, men der skal for eksempel rødvin i. Okay, super. Hvorfor? Ej. Ej, okay. Nå, skal jeg lige filme på GoPro? Hvorfor er der en eller anden flue der? Hallo Brian, den skal op på. Jeg prøvede at fange fluen. Fluen? Altså hyggen, eller hvad? Prøvede at fange hyggen? Ej, nu røg det ned. Yes. Så slukker jeg for den, Kasper. Er den færdig, Brian? Jeps. Lad os fyre op i shotsene. Jeg kommer lige frem. Ja, jeg skal helst ikke have for meget, Brian, for du ved godt, mig og alkohol, det går ikke hånd i hånd. Nej, får bare lige en halv der. Jeg skal helst ikke, Brian. Nu skal du lige slappe af, ikke? Ej, så siger du, kommer til at hælde for meget op, Kasper. Ej, for helvede, det skal jo ikke ende med, at det bliver en skør køkken, det her. Hvor vi bare er stive og sådan noget. Nej, bare roligt. Du ved godt, jeg plejer ikke at være så rar, når jeg er fuld. Ja. Det ligner lidt brun sovs, men det er rødvin. Skal vi smage på det? Mål. Godt nok tykt, da. Den smager sgu egentlig meget godt. Skal du mere? Ja, den er meget tyk. Og der kan være godt nok over rødvin. Jeg kan godt forestille mig, at den var god til noget, du ved, sådan en rød bøf, for eksempel. Der tror jeg, den ville være rigtig god. Der kan være godt nok meget rødvin. Jeg kan ikke smage rødvin med hovedet. Nej, det kan jeg godt. Okay. Det sætter sig i hvert fald lige i madkassen, det gør. Er du okay? Jeg tror bare, det er det der blanding af whiskyen og den der nu. Ja. Jeg skal ikke blande sin alkohol. Nej, jeg tror, vi kan mærke det her i morgen i hvert fald. Det tror jeg sgu ikke. Hvor mange brevkasser giver du den? Jeg vil gerne give den 3,5 sovsebrev, tror jeg. Jeg giver den lige... Du kan ikke give den en halv. Du skal give den lige... Så giver den 4. Jeg synes sgu, den var okay. Ja, den var meget godt lige. Jeg giver den... Den var meget tyk, så jeg giver den 2,5. Men... yes. Hvad hedder det? Brødrene Sovs signing off. Peace. Peace.